Hej alle sammen og velkommen til den her YouTube video. I dag skal jeg vise jer mit aim i CSGO. Det var ikke lige meningen. Så. Nu skal jeg vise jer mit aim. Nu spiller det her. Jeg lige sætte den lidt på. Så er sådan en her, en A'er med en øldæmper nu. Og nu tænker jeg, at vi tager en shotgun nu. Nå, spille lige. Nå, det skal vi ikke spille. Og den se nu, og så nu skal vi se på skins og se den her, eller se den her YouTube med fyrløk. Så er der sådan en her, man også kan købe. Så er der sådan en her. Det kan I også lige se. Og så er der sådan nogle her, så er en nøglerings. Og den der går med gerne have, men det koster penge. Ja. Den er værd, så kan jeg have den her. Nej, det er ikke den, men det er en. Så er der sådan en. Den her vil jeg gerne have, den her. Tak for at I så med. Husk at like og subscribe. Så tak for at I så med. Hej. Husk at like og subscribe. Hej. Tak for at I så med. Hej.